Velkommen til video nummer 3 om termodynamik på kemi på A-niveau. Den her video den skal forklare konceptet entropi og hvordan det kan beskues fra et mikroskopisk og et makroskopisk synsfelt, hvordan man arbejder med standardtilstand i det og hvordan at det er temperaturafhængigt. Og i den sidste video der fik vi introduceret konceptet entalpi. Og meningen med det var, at vi gerne ville frem til at forklare, hvordan at kemiske reaktioner de forløber spontant eller hvorfor de ikke gør det. Og der skulle vi bruge entalpien, og nu skal vi ligesom have introduceret næste del af det puslespil for at svare på det spørgsmål. Og så ser man udelukkende på sådan et koncept, vi skal til at kigge på nu, så kan man svare på sådan nogle spørgsmål som for eksempel disse. Hvis man har en teske fuld af vand i sådan toppen af sin drikkedunk, hvorfor er det så, at al varmen, der er i en drikkedunk, ikke forsamler sig op i toppen af det der vand, sådan så noget af det vand det begynder at koge, og resten det ligesom forholder sig koldt. Eller hvorfor er det, at alt det ild, der sådan er i et lokale, ikke bare vil samle sig op i det ene hjørne? Og når man skal kigge på sådan nogle spørgsmål og prøve at besvare dem, så er det en god idé at overveje, hvordan et energi kan fordeles på en meget mikroskopisk måde. Så lad os prøve at forestille os, at vi har tre gasmolekyler af dinitrogen tetraoxid i et eller andet system. Tre af dem. Vi kan så prøve at overveje, hvordan man kan fordele energi mellem sådan tre molekyler, og når man kigger sådan mikroskopisk på sådan nogle tilstande, så vil energi være kvantificeret, så vi får ligesom nogle energikvanter, vi kan arbejde med, sådan en slags energipoeng. Og lad os bare sige, at vi har en energikvant. Hvis vi nu putter den ind i det her system, hvor mange forskellige måder kan vi ligesom gøre det på? Jamen den kan vi jo så lægge i enten det ene molekyl, eller det andet molekyl, eller det tredje molekyl. Så det vil sige, at der er tre forskellige måder ligesom at fordele den her ene energikvant i de her tre molekyler. Og det vil altså sige, at der er tre mikrotilstande, som man kalder det, fordi der altså findes tre forskellige måder at lave den her fordeling på. Hvis man så kigger på et lidt større system, hvor vi stadigvæk arbejder med bare tre molekyler, men nu tilføjer mere energi, mere specifikt tre energikvanter, så kan de fordeles på flere forskellige måder. Så der vil eksempelvis være nogle måder, hvor man samler alt energien i et enkelt molekyle. Der vil også være nogle tilstande, hvor man samler noget af energien, to energikvanter i et molekyle, og et i et andet, og nul i det sidste. Og så vil der også være en tilstand, der ligesom beskrives, hvor man har en energikvant i hver enkelt af de tre molekyler, man arbejder med. En anden måde at omtale, hvor mange af de her mikrotilstande man har, det er ved at omtale det koncept, som altså kaldes for entropiner. Og entropien og antallet af mikrotilstande er ret relateret til hinanden. Man kan se i formlen her, så entropien er sådan set bare det er en naturlig logaritme til, hvor mange mikrotilstande man har i et og så gange den her faktor, som er gaskonstanten, divideret med Avogadros tal. Så kan man regne ud, hvad entropien af et system er. Og den her formel, simpel som den er, er også så vigtig, at man også nogle gange omtaler den som termodynamikens tredje lov. Men hvad sker der så, hvis vi i stedet for at øge mængden af energi, vi propper ind i systemet, øger mængden af molekyler. Det kunne jo være, at vores molekyler her, de lavede en reaktion, sådan så vores dinitrogen tetraoxid blev til to molekyler af nitrogen dioxid. Og hvis det sker, så bliver der jo dobbelt så mange molekyler, men der er altså stadigvæk kun tre energikvanter, vi kan bruge. Jamen, så kan vi fordele energien lidt ligesom før med, at vi kan putte alt energien ind i et enkelt molekyle. Der vil være nogle tilstande, hvor man putter to energikvanter ind i et molekyle, og så en energikvant ind i et andet molekyle. Og så vil der være nogle tilstande, hvor man putter tre energikvanter ind i tre forskellige molekyler. Og som man kan se, så er der jo mange flere tilstande nu, end der var før. Helt specifikt, så er der 56 mikrotilstande. Så det betyder dybest set, at hvis man kigger på, hvad der sker med entropien, når vi øger mængden af molekyler i systemet, så kan man se, at entropien den stiger, fordi at vores energi, Tilstanden der ligesom er, den er blevet højere. Og det kan man indikere ved at skrive, at delta s er større end 0. Sandsynligheden for, at et system ligesom har en af de her mikrotilstande. Den er sådan set lige stor blandt alle mikrotilstandene. Så det vil sige, at hvis man vil undersøge nogle af de her meget ekstreme eksempler, hvor al energien er samlet et sted, som vi startede med at tænke i, eller måske bare i det ene molekyle for at tage de her eksempler, så kan man egentlig bare undersøge, hvor mange af mikrotilstandene opfylder ligesom de kriterier i forhold til, hvor mange der er. Så det er bare et sandsynlighedsspil i virkeligheden. Så i den første eksempel, vi havde, der havde vi 10 mikrotilstande at vælge imellem, og der er tre af dem, der ligesom opfylder det her kriterium med at have den mest ekstreme fordeling af energierne, hvor energien, ligesom alle tre energikvanter, var samlet i et molekyl. Det er 30 procent. Men øgede vi antallet af molekyler, så blev mængden af de energitilstande, der ligesom opfyldte den regel, den blev sådan set mindre, fordi så var der kun 6 ud af 56 energitilstande i alt, altså 11 og hvis man fortsætter det her med at øge mængden af molekyler, så vil man kunne se, at det bliver mindre og mindre sandsynligt at optræde i sådan en ekstrem tilstand. Så man kan i virkeligheden sige, at energifordelingen bliver mere og mere jævn, jo højere entropi systemet har. Og hvad så hvis man tænker på et helt mål af molekyler? Ja, så ser det cirka sådan her ud. Altså at øh, det er meget, meget svært at få en eller anden energifordeling, hvor al energien er samlet i et enkelt molekyle, og det bliver ikke meget bedre af, at man har et par stykker. Så med andre ord kan man sige, at når man arbejder i makrotilstande, så er de tilstande, man kigger på, langt mest sandsynlige, hvis de har en spredt energifordeling. Og det er dybest set også det, der forklarer de her to eksempler fra starten. Hvorfor er alt vandet i toppen af din drikkedunk ikke begynder at koge? Det er fordi, det er utrolig sandsynligt. Det er egentlig ikke fordi, det er umuligt sådan rent teoretisk. Det er bare et spørgsmål af sandsynligheder i virkeligheden. Og faktum er med, at det er sandsynligheder, og at det her med at kigge på energien i forhold til entropien bare handler om, hvor meget den er spredt ud, betyder også, at man automatisk i systemer vil opleve, at man søger mod en entropi, der er højere, altså at energien er mere spredt ud. Det kalder man nogle gange, at uordnet systemet den stiger. Og man har fundet ud af, at det er en regel, der ligesom gælder for universet, at når man laver processer, så vil entropien altid stige i de processer, der foregår i universet. Det er sådan set så vigtigt en regel, at det her det er termodynamikkens anden lov. Og der er utrolig mange sådan udledninger, man kan lave den. For eksempel kan man vise, hvilken retning som tid løber i ved hjælp af entropien rimelig nice. Men i kemi, der har vi jo set på før, at vi er ikke nødvendigvis interesseret i, hvad der sker i hele universet, men måske bare i vores lille system. Så det vil sige, at man kan sagtens opleve, at der sådan lokalt i universet, i et eller andet lille system, vil ske nogle entropiforandringer, som ikke er positive. Et vigtigt bidrag til entropien i system, det er, om man er på fast, flydende eller på gasform. Fordi tilstandsformen, den dikterer jo, hvordan molekylerne er bundet til hinanden. Så hvis det er på fast form, så har man et meget låst system, har man en flydende tilstand, så er der ligesom lidt mere åbenhed til, hvordan at energien kan fordele sig rundt, fordi molekylerne kan det, og på gasform, der kan molekylerne fordele sig på mange forskellige måder, og dermed på mange forskellige mikrotilstande. Ligesom med entalpier, så er det sådan, at når man skal bruge entropier, så slår man dem op i en bog og regner med dem. Og derfor, ligesom med entalpier har vi behov for at fortælle, hvorfor nogle tilstande vi ligesom arbejder med. Og der er standardtilstande ligesom for entalpier. Så udgangspunktet for alle entropimålinger er ligesom ved entalpimålingerne, nemlig at man arbejder ved en bar, man måler en mål eller en bar stof, og det er altså standardtilstand, det indikerer man med, med sådan en lille symbol, som man skriver S, og så sådan en lille gradsymbol for eksempel. Men modsat entalpierne, så er der et mere naturligt nulpunkt, for entropi. Og den kan man få ved bare at se på termodynamikens tredje hovedsætning og prøve at tænke, hvor hvornår kan entropi ligesom være 0, og så har man sådan en ligning. Og så kan man i virkeligheden se, at jamen, hvis man har logaritmen af et eller andet, så er logaritmen til et eller andet 0, når det man ligesom kigger på logaritmen af, det er 1, Så det vil sige, at når man har en energitilstand, så er entropien 0. Og øh, det betyder altså, at for faste rene stoffer, der er det ved 0 Kelvin, og øh, hvis man arbejder med ioner, så fungerer det ikke helt på samme måde, så der har man ligesom sat det til, hvis man arbejder med en molær af hydronerne. Og præcis ligesom med entalpierne, så er det også meget typisk, at entropierne de angives ved en bestemt temperatur, når man slår dem op, og det er nærmest så udbredt, at man nogle gange glemmer at skrive det, men når man slår op i en bog, så er det altså typisk ved 25 grader, at det bliver angivet. Så med standarder på plads, så kan vi også godt begynde at lave beregninger af entropiforandringer. Og entropi, det er heldigvis en tilstandsfunktion, præcis som entalpien var. Så det betyder, at når vi laver beregninger, så behøver vi altså kun at tænke på, hvad vi har af reaktanter og produkter, og hvad ligeglade med, hvad der sker undervejs. Og lad os bare kigge på den reaktion, som vi også kigget på under mikrotilstandene. Den, hvor dinitrogen tetraoxid bliver til to molekyler af dioxid. Så man starter med at slå op, hvad er entropien? Og den kan man se her. Enheden den er i joule per mol kelvin. Man skal være opmærksom på, at det også godt kunne være kilojoule per mol kelvin. Det er jo lige en tusindtals fakster, man skal være opmærksom på. Og beregningen den består så bare i, når vi ser forandring, at tage produkterne og trække reaktanterne fra. Her der har vi jo to molekyler af vores produkter, så det skal vi lige huske. Og det indsætter vi, regner ud, det giver en entropiforandring i den her reaktion på 138,6 joule per mol kelvin. Bemærk, det her det er jo et positivt tal, præcis som vi så, da vi kiggede på det som mikrotilstand. Nu er det selvfølgelig et mere specifikt tal, men det er positivt. Og man kan også tænke på det på den her måde, at øh, en positiv entropiforandring også giver mening, for, fordi der bliver dannet flere gasmolekyler i den her reaktion. Så, det er meget nice. Entropien er ligesom entalpien sådan set ikke ægte temperaturafhængig. Det er en antagelse, vi gør os, når vi arbejder med det i gymnasiet og nok også de mange første år på uni. Og så længe man bare er opmærksom på, at det er en approximation, så er det sådan set ganske udmærket. Det bliver værre at være den her approximation, hvis man springer meget i temperaturer og varierer det meget undervejs, så man kan ligesom komme rundt om det her ved at lade start- og sluttemperaturer være nogenlunde ens i de reaktioner, man kigger på, og måske særligt holde dem omkring 25 grader. Men øh, der findes selvfølgelig også formler til hvordan man kan regne entropien ud ved en eller anden random temperatur lidt mere specifikt. Det kan man gøre på den her måde. Der skal man bruge hvad varmekapaciteten er, men man skal også være opmærksom på, at selv når man gør det, så er det sådan set også bare en approximation fordi de varmekapaciteten den er også temperaturhængig. Så approximationer på approximationer, men den øverste her den går altså i langt de fleste tilfælde. Og det var, hvad jeg havde byde på i den her video. Næste gang, så skal vi samle entropi og entalpi til gipsfri energi. Det bliver rigtig godt. Og indtil da, så kan man gå ind på gymnasiekemi.com og se noter, quizzer og meget mere. Og tak til Novo Nordisk Fonden for at støtte amo her.